meget stærk frontkvartet, de kommer med. FC Barcelona. Så de kan klare den. Men det er et Brygge-hold, som har en fodbold altid på. Det er dårligt. Ja. Altså udkald fra det her klub NXT, der ligesom er ungdoms- og reserve. Stian Niklas løber bolden på tværs, bliver det 1-1, det gør det! Der forsøger at holde liv i det. Stærkt det her, Barcelona bliver spids for Koundé, kan han få hældt den ind midt for at prøve at... Lamine Yamal. Godt lavet. Får den igen, så kommer indlægget. Han har lidt højde nemmere. Klamranker bener, hvis der er nogen, der skal kunne matche af, at Barcelona styrer det hele. Styrer tempo, boldbesiddelse. Og Brygge er indstillet på det. De ved det godt, at de skal ned og slå mål, der kom tidligere efteråret her med Bayer Leverkusen og Paris. At han bliver inde i stansen. Jeg var overvejet lige kort, om han ville komme ud og tage det, men det er selvfølgelig også Wesley Business. Ja, men ja, det er sjovt, du siger, fordi jeg føler, at vi tager en position, som om han... Ja. Tidligere forbindelse med forseelsen til Hårbe igen. Var der med Ferran Torres, jeg lægger Lamine Yamal, kan komme ind til afslutning. Yamal, det er smart, hvad sker det her til Koundé, og flot tæt på en ny udligning. En disciplin, der skal holde 100%, fordi ellers så bliver de sat lige pludselig en mand-mand situation her. Og det går mand, og så man kan finde på. Og efter de vandt i går i Paris, det er voldsomt. Det er også voldsomt fra Anthony Taylor. Deler i hvert fald i den belgiske liga, det synes jeg er... Nu er det igen. Ny duel med Says. Selvfølgelig så længe lidt. Til Yamal. Snor lidt. Med flere omgange. Det kan også spille det her. Koundé får lagt den af. Kan der også sorte fodboldstøvler længere. Det er meget farvestrålende helt, så måske danskerne går den anden vej. Det kunne da være interessant nok. Og det er ved at spille sig varmt nu. Yamal vold på tværs over mod Rashford. Denne gang måske. Efter Koundé. Smart det her, Lamine Yamal. Farvel over, tak, siger han, og det er en god mulighed det her. Keeperen lidt på mellemhold, og så bliver den vippet ind. Med afspil. De har hyldet næsten fra starten af kampen, for deres hurtighed og gennembrudskraft. Yamal spiller sig flot op i den her første halvleg, og går han så på kassen. Og så stadig modsat. Tages piler tilbage. Over fange Lamine Yamal, der nu vil ud og løbe med Brandon Meschelé. Så meget, du har 20% af tiden cirka, men det der med at så gøre de rigtige ting. Sætte de rigtige førstegangsafleveringer sammen, eksempelvis som vi så. Det hele, fordi det var tydeligvis ikke det, der var meningen. Umiddelbart, det var lige præcis ham, der skulle have bolden. Det fik han altså. Nej, var det god. Det er utroligt, der kun har scoret 3. Venstre bak, der bare følger med her, ikke? Sprøjt lidt ny medicin ind i sit mandskab. Det bliver altså en lang halv time det her, hvis det her det er kampbilledet. Kom til afslutning. Yamal danser sig igen. Det er fantastisk mål det her. Sat i mål. Slutteligt af Lamine. Yamal forsøger at komme afsted. Ja, det er flot forsvaret. Men på fodboldens dynamik og det momentum, der måtte komme. Yamal. El elástico på Says. Fortsat Yamal. Smart aflevering. Yamal.
det her, det bliver svært for Brygge, det her. Absolut. Og så går han igen efter Nordin Xhaka's kamp her. Jamal igen. Lige nu det giftigt af mål! I egen kasse. Det kan være anden gang i historien, at Klub Brygge undgår nederlag mod FC Barcelona. Det var det også for at det vil stadig det her selvfølgelig være et stort resultat i nyere Klub Brygge-historie. Men der det ligger mest til FC Barcelona det her. Så kan de komme foran for første gang i opgøret. Og så må vi antage, der igen den her, hvor den offensive spiller sådan læner sig tilbage. Og sparkes. Rammer ham med sin glidende takling, så kan man begynde at sige, at han bliver jo ramt. Det gør han jo ikke. Anthony Taylor, han får også lov til at arbejde for tariffen denne aften. Taylor kigger på uret. Det opgør giver den selvfølgelig Barcelona til, eller Yamal. Han finder på en genialitet. Ind i straffesparksfeltet med ham fortsat, eller Yamal vil klokle sig igennem. Det spidse, du kommer til at se i den her ligafase, slutter 3-3.